Christian, hvordan virker Fyliku Link? Jamen, det virker på den måde, at når man skal ud og sejle, så går man hen med sin nøgle, låser sin båd op, hænger stikket over på broen, så tager man ud og sejler med sin båd. Når man så kommer hjem fra en tur, så lægger man bare ind på sin plads, tager stikket og kobler på sin båd. Og hvis der så er tyveri, hvad så? Jamen, hvis der så er tyveri, det kunne vi jo prøve herover. Jamen, så typisk, så prøver de jo at flytte båden væk fra sin bådplads. Så kan sige, at de er nødt til at tage stikket fra. Så begynder de at tage båden og sejle den over til havnen for at få bøderne af. Og så går sirenen i gang. Og det vil jo sige, at altså, det vi oplever, det er, at de stiller mange motorer én gang. Og så snart de piller ved den første båd, så har vi alarmen. Og så kan de komme i gang med de andre. Og så ved de, okay, der er nogen på vej ned. Potentielt set kommer der måske en vagt lige om lidt og stopper mig i det her gang. Og så er der flere alarmer, der går i gang, eller? Ja, det er der. Hvis man har et link, som vi har her, jamen, så starter alle sirener ved alle bokser på én gang. Og det vil jo sige, at har man for eksempel 8 både, der er sikret, så starter 8 sirener på én gang og advarer hele omgivelsen om, at nu er der ved at ske et eller andet, det ikke er rigtigt. Men kan man ikke bare sætte sin motor fast med en stor lås? Jo, det kan man også, og det er også fint. Men problemet er, at tyvene, de gør alt for at få dem af. Så lige meget, hvor stor en motor du vælger, eller hvor stor en lås du vælger, de skal nok få låsen op. Men, og det er også derfor, at Fyliku, du kan også godt bare hive en Fyliku af, men alarm går i gang med det samme. Du ved, okay, nu er der nogen, der piller ved min båd, og lige om lidt, så er der nogen på vej ned og stoppe, ikke? Men hvor grove er de 20? Vi har set mange eksempler, hvor de skærer bagenden af bådene. De stjæler måske kun toppen af motoren, eller beslaget sidde tilbage. Så vi har set mange grove eksempler. Ellers så gør de det, ligger dem ind på kanten. Eller ind på gruset, inde på havnen, og piller motoren af, og så ligger båden jo kuger op af sten og ødelægger gældkort og ødelægger hele bunden på båden. Så vi ser meget grove, grimme eksempler. Og hvordan tror du, de danske sejlklubber tager imod det her? Jamen altså, vi har fået en rigtig positiv feedback fra blandt andet fra sejlklub, som har det siddende på 8 hjælperbåde i deres juniorafdeling. For at slippe og skal trække dem op hver gang, jamen, så er I sat Fyliku på, så kan I ligge i vandet i fred, og så ved de, at de er sikre. Det giver sådan en tryghedsfornemmelse, så de ved, så snart der er nogen, der piller i Fyliku, så får vi besked om, at der er noget galt. Og de har haft glæde af det? Ja, det har de. Vi har haft et enkelt teoriforsøg faktisk også på det, hvor at, man om morgenen kom ned, og så kunne man se, at der var spor hele vejen ned fra slæbstedet op, og de var ikke løbet afsted med nogen både. Og i det daglige, der har de stor glæde af det med at tage båden ud af sejle. Og hvis nu jeg har en sejlklub, hvor jeg har 3 følgebåde, hvad koster det så? Jamen altså, det er lidt forskelligt, men vi har en cirkapris, der hedder 10.000, og så kommer det lidt an på forholdene. Men for 3 både? Ja, for 3 både, så omkring 10.000.